Hey folkens, bestemmer os med kameraet. I dag, der er nogle her timer. I skal stille nogle spørgsmål med kommentarfeltet. Og så laver jeg en anden video. Hvis der så bliver sådan den vil hedde Ask. Nej, spørg mig. Eller sådan noget. Spørg The Capgar eller sådan noget. Og så skal I stille nogle spørgsmål. Så kan I måske få svar på det, I gerne vil vide. Men for eksempel, lad nu være med at skrive sådan noget. Kommer det her med i videoen? Men selvfølgelig gør det det. Så, ja, skriv nogle kommentarer. Så kan det være, at jeg tager dem, men det kan være, at jeg ikke gør. Så, ja. Det var alt for den her video. Husk, like, subscribe, kommentere, abonner og alt det der. Så må I bare have det, som I ser ud. Mega godt. Lige en sidste ting. I må meget gerne gå ind, og så vil jeg skrive i beskrivelsen. I må meget gerne kigge i beskrivelsen. Der vil stå mit Snapchat-navn. Så ja, vi ses.